Chepani. Ligger han godt ind der til Sabi. Sabi med højvenet, og han udligner! Fantastisk bold, han får! Sabi! Hjørnespark. OB Sjælvik kører lidt... forskellige ting der, når han bliver hældet en rundt. Og den der, den tæller. Samtidig med, at der lige ligger en, og har det rigtig, rigtig dårligt. Sabi, Frøkær kommer i krydsløb. Minta er fri, og så skal der scores, og det bliver der også. Sjælvik mod Sabi, og forsøger med brystet videre her til Djibali. Stor mulighed! 3-3! Djibali, kampen, som bliver ved med at give. Robin.